Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny Sims-video på min kanal. Det her, det er Betsy Crush, og hendes navn er simpelthen inspireret af, hvad vi skal lave i dag. Den her video, den slutter nemlig, når hende her Betsy, hun bliver smadret af sin seng. Der er nemlig udkommet en ny Sims-pakke, der hedder Tiny Living, men der er kommet den her seng med, som er en sofa, man kan slå ud til at være en seng. Og det er fedt. Det er super fedt, fordi så kan man leve på rigtig lidt plads, hvis der man har lyst til det. Men det er også mindre fedt, fordi hvis man ikke vedligeholder den, og man ikke opgraderer den, så er der altså en rigtig stor chance for, at man ender med at blive kvast under den her seng. Og det synes jeg, vi skal tage og prøve i dag. Jeg har ikke prøvet at spille med den her seng før. Jeg har først lige installeret pakken, og derfor så er det helt nyt for mig. Og det er derfor, jeg har valgt at kalde hende for Betsy Crush, fordi pointen med den her video er, at hun skal crushes af en bed. Så derfor så hedder hun altså Betsy Crush. Men Betsy Crush, hun vil super gerne kunne leve af at være på de sociale medier. Derfor så tænker jeg, at hun skal være videokreatør eller YouTuber, og hun skal være stor på Instagram. Vi kan da lige starte med at tage et billede af hendes rigtig flotte værelse. Tilføj til Simstagram-historie. Okay, det var så ikke lige værelset, hun tog et billede af. Hun tog et billede af sit setup. Okay, fedt setup-billede. Vi har lige fået besøg af naboerne, fordi hun først lige er flyttet ind. Hun er flyttet ind i den her lejlighed. Hun kan rigtig godt lide lyserød. Prøv at se her. På vej mod berømmelsen. Det var sådan set bare en introduktion. Fedt. Nu har hun fået 12 følgere, så hun jo godt på vej. Kan vide, hvor mange følger hun kan nå at få, inden hun stiller træskoene. Kan vi ikke sende alle de her gæster hjem? Jeg synes, de larmer. Hils på nabo, og hils på nabo, og væk med dem så. Men hov, ikke gå endnu, fordi ham der... Altså, hvis vi lige siger hils lige på ham også, fordi han ser da godt ud i øvrigt. Han er en flot fyr, ham skal vi da lige nå at hilse på. Okay, nu har vi hils på ham, så kan han godt gå igen. Okay, så slap vi af med dem, eller vi slap ikke helt af med ham her. Han står og sætter tallerkener ude på opgangen. Lad da være med det, altså tag dig hjem. Jeg ved ikke, om han bor her. Det kan godt være, han bor her. Men jeg synes da næsten, hun skal prøve at optage sin første video. Hun skal måske lige studere nogle trends, så hun lige ved, hvad hun skal lægge op. Okay, det er super godt at lave video med make-up tips, og det er perfekt, fordi det er lige det, hun er god til. Hun skal lige have noget mad, og så kan hun lave sin første video bagefter. Okay, hun skulle ikke lave mad. Hun skulle åbenbart tage et stykke kage fra gulvet herude på gangen. Okay, yes. Hver sine lyster. Okay, som vi kan se, så er vi simpelthen ved at lave den bedste make-up video blandet med dansevideo. Hvad er det der? Hun putter blyant i øjnene. Det er godt nok verdens største eyeliner. Og så lige lidt ekstra puder på, fordi hun ikke fik nok på i første omgang. Ej, nu er ham her kommet tilbage. Gå nu. Og nu kom simpelthen en svævende affaldspose. Altså, jeg bor ikke her, fordi jeg vil have samkvem med alle mulige andre. Jeg bor her, fordi jeg ikke havde råd til andet. Og fordi at jeg skulle bo småt, fordi jeg skal have en seng, som ikke fylder så meget, ikke? Kan I ikke gå? Altså, kan vi slå væggene op eller sådan noget, så jeg ikke kan se dem? Jeg har faktisk aldrig prøvet at bo i en lejlighed i Sims. Og det ved jeg godt, jeg burde have gjort, fordi jeg har haft pakken mega længe. Men det har jeg ikke gjort. Jeg synes, det er sjovere med huse. Men det her, det er også ret sjovt. Okay, vi kalder videoen Sådan propper du blyant i øjet. Og vi skal også give den en serienavn. Make-up med Betsy. Sådan. Make-up med Betsy. Hendes kanal skal have et navn. Hvad skal vi kalde den? Vi kalder kanalen for Betsy Crush, fordi det er det, hun hedder. Og så skal vi selvfølgelig lige minde folk om, at de skal huske at subscribe og... Done. Så har vi simpelthen noget videomateriale her. Det er super dårlig kvalitet, åbenbart. Men den skal redigeres. Lad os gøre det. Okay, så er hun færdig med at redigere videoen, så skal den simpelthen bare uploades. Og så uploader vi den, og så får vi automatisk berømmelse. Slip den der computer. Sådan, så har vi simpelthen fået den her video uploadet. Så er hun kendt nu, er hun ikke? Hun er stadig ret ukendt. Okay, så lægger vi lige en story på Instagram om, at nu har vi altså lagt en video ud. Det var lige en selfie, det der. Sådan, så er der en ny video, venner. Nu har hun 24 følgere i alt. Det er jo fantastisk. Okay, det er da vildt irriterende, der kommer så meget larm inden fra naboen. Så banker vi lige løs på døren, fordi at vi er rigtig vrede. Hold da op. Stop det larm der. Er det dig, der larmer? Det er en dum skid. Hallo, vi bliver stiktosset. Nu stopper du simpelthen det larm. Det er, vi bor mange mennesker på meget lidt plads, og du larmer rigtig meget. Kan vi stoppe det? Please? Klav ret over støj. Okay, han blev klager. Det var meget ubetænksom. Og nu skal de nok prøve at dæmpe sig. Okay, så tror jeg simpelthen, den er fin. Så går vi ind igen. Så bliver der stille. Du skal ikke tage mere af det kage der. Du siger, det ikke smager godt. Og vi kan ikke samle det op. Ej, hvor er det forfærdeligt. Men det kunne være, hun skulle lave noget rigtigt med så. Hvorfor kom han nu med herind? Nej. Det var ikke en invitation.
Okay, hun slår lige en kæmpe skid, men det er faktisk ved at være tid til, at hun skal i seng for første gang. Og så er det jo spændende at se, om hun overlever turen i sengen. Slå sengen ned. Hun kunne sagtens slå sengen ned den her gang. Det er super. Så slutter vi ikke videoen endnu. Til jer, der havde håbet, vi sluttede videoen nu. Jeg er ked af at sige det. Det bliver ikke nu. Okay, det er så super uheldigt, at sengen den går i stykker midt om natten. Okay, så er vi jo ligesom nødt til at prøve at reparere den her seng, ikke? Okay, den er fikset. Sådan. Så skal vi jo huske at slå sengen op, når vi ikke bruger den, ikke? Sådan, op med den. Prøv lige at se. Vi har fået penge for vores første video. 105 simoleoner. Det minder mig om, at hun skal da også lige optage en ny video i dag. Og story til Instagram. Okay, vi kunne simpelthen lave make-up tips igen i dag. Ja, lad os lave en mere sådan en. Du skal ikke have nattøj på, når du gør det. Eller det ved jeg ikke. Det kan også godt være, det lukker nye seere til. Okay, hun tager simpelthen læbepomade på. Det er godt, altså. Det er godt, vi har Betsy Crush, hvis ikke man ved, hvordan man putter læbepomade på. Vi kalder den her video for, sådan påfører man læbepomade. Sådan. Så den er simpelthen færdig, og den skal også bare redigeres. Fedt, mand. Så vi har fået den uploadet, og vi er simpelthen blevet lidt mere berømte. Vi kan faktisk også nogle ting her. Vi kan dele opdateringer. Vi kan svare på kommentarer. Det giver faktisk berømmelse. Det skal vi jo huske at gøre. Det er altid vigtigt. Nu har hun 186 følgere i alt, fordi hun lige svarede på kommentarer. Ej, hun er vildt beskidt. Hun skal ikke spise pølser og bønner nu. Hun skal i bad. Se, hun har jo det flotteste brusebad her, ikke? Tag lige et brusebad. Det er ligesom sådan en rigtig københavnerbolig. Der er ikke nogen bruskabine eller noget. Hun går bare i bad ud i ingenting. Ham her, han banker hele tiden på og spørger, om jeg vil hænge ud. Nej, det vil jeg ikke. Gå væk. Jeg er ikke et socialt menneske. Jeg lever på internettet. Er du ikke klar over det? Okay, nu er hun træt. Nu er det tid til at gå i seng for anden gang. Så slår vi lige sengen ned. Det ser ikke ud, som om den virker så godt i dag. Åh nej, det ser ikke godt ud, det der. No, no! Okay, jeg tror, hun slap den her gang. Det var anden gang, hun brugte den, og den var allerede sur. Okay, så må hun jo lige prøve igen. Det ser ikke godt ud, det her. Nej, det døde hun heller ikke af. Hun sad bare fast under den. Ja, okay. Så slipper hun lige en brud, lige efter hun er blevet kvast af en seng. Okay, og nu virker den efter hensigten. Tredje gang er lykkens gang. Hun kommer i seng udskat, nogenlunde udskat i dag. Og sengen er simpelthen gået i stykker igen. Åh, det så som om hun har fået hovedpine. Det er de her ting, der er populære i dag, og jeg tror ikke, at det er noget af det, hun kan lave. Ikke rigtigt, men så kan vi da lave en inspirerende vlog. Og vi har fået en masse penge fra vores video her, det er dejligt. Det kan være, at den video, hun er i gang med at lave, det er hendes historie om, hvordan hun overlevede sengen. Slå du lige en prut på video? Det kunne jeg aldrig finde på. Nej, hvor er hun forfærdelig. Hun prutter hele tiden. Hun prutter meget mere end andre simmer. Nu kommer han og banker på igen. Altså, det er hver dag. Flere gange om dagen kommer han og banker på. Han er vildt irriterende. Og dog, vi mangler faktisk noget socialt, så det kunne godt være, at vi skulle sige ja til at hænge ud. Altså, det kunne også godt være, at vi skulle prøve at score ham. Hvorfor ikke? Altså, hun har selvfølgelig ikke så længe at leve i, hvis man skulle tro på rygterne om den her seng. Lad os lige gå på toilettet en gang, og så kan du prøve at se, hvad du kan gøre ved ham bagefter. Vi kan da for eksempel diskolur. Ej, hun skal ikke lave en diskolur. Hvad er det? Du skal ikke gå ind og stjæle min computer. Det vil jeg ikke have. Man kan sagtens sidde i sofaen, uden der sker noget. Det er spændende. Interessant. Hun vil virkelig gerne danse. Hun har nemlig egenskaben med, at hun godt kan lide at danse. Hun er en dansemaskine. Så det er lidt ærgerligt, at hun ikke har noget at spille musik på. Hvorfor hun stadig hovedpine? Hun har lige taget noget medicin. Vitterligt lige taget det. Nå, skal vi prøve at snakke lidt med ham? Det kan da være, at han er sød nok. Hvad arbejder han med? Ingen ved det. Han er konditorkok. Okay, spændende. Så kan det være, at han kunne lave mad til mig. Han kan godt lide mad. Det giver mening. Vi kan tale om den seneste fest. Hun har ikke været til en fest, men det ved hun ikke. Ved du hvad? Hun keder sig lidt. Lad os lige gå ind og se noget film sammen. Vi ser Klumsesøstrene. Det skal vi se nu. Du har ikke noget valg. Ved du hvad? Jeg tror, vi prøver at flirte med ham. Hvis ikke han bider på, så kan det være, at han ikke kommer og forstyrrer os igen, ikke? Nå, han går. Jeg tror ikke, jeg nåede det. Hun har også vildt ondt i hovedet. Det er synd for hende. Lad os lige poste det på Instagram. Eller der står faktisk Simstagram. Hvorfor siger jeg Instagram? Det er jo overhovedet ikke det samme. Det er jo slet ikke et rip-off eller noget. Det bedste billede nogensinde. 348 følgere. Sådan. Hun skal da helt sikkert have et ringlight. Og hun skal have et HD-kamera. Sådan. Prøv at se her. Nå, så lad os optage en video. Nu er det modetips, fordi det er hun også god til. Alt, der er lyserødt, det er godt. Men kan hun godt optage, når hun er syg? Okay, så står hun bare her og skifter tøj. Det er jo fantastisk. Prøv at se, så viser hun lige nattøjet frem. Og det almindelige tøj igen. Okay. Nu siger han er ved at dø af sult, om han må plyndre mit køleskab.
Okay, inviter mig til at spise. Så lad gå, men jeg skal lige være optaget en video. Jeg har simpelthen valgt at kalde videoen for What I Wear in a Day, fordi hun skifter tøj hele tiden. Så det er alle de sæt tøj, hun har på en dag. Så skal den bare redigeres. Men vi skal lige have ham der til middag først. Jamen ved du hvad, du spiser bare. Det gør du bare sådan. Niveau 2 i medieproduktion. Så kommer han lige og spiser noget morgenmad. Det skal han have lov til, bare vi kan redigere vores video, ikke? Okay, lad os få uploadet den her video, så vi kan få noget berømmelse. Åh nej, hun så sengen ned. Det gik. Dag 3. Det gik. Hvorfor vil hun så sengen ned nu? Hun skal da spise, før hun går i seng. Okay, nu er det tid til at gå i seng. Og vil du være dum, Rian, at han hedder Rejsøje? Det er tid til at gå. Det sagde han simpelthen selv. Fantastisk. Hver nat går sengen i stykker. Hvordan? Okay, den seneste video er blevet et hit, og den er blevet nomineret til en pris. Okay, så er det tid til at gå i seng igen, og det ser ud som om, at det går gnidningsfrit igen i dag. Dag nummer 4 gennemført. Vi er endnu ikke blevet smadret af sengen, i hvert fald ikke helt. Men det er da godt nok utroligt, at den går i stykker hver nat. I dag laver vi en munter vlog, der hedder Den Bedste Dag Daily Vlog. Og så minder hun selvfølgelig lige også folk om at huske at like videoen. Hint, hint, hint. Lad os sende den afsted. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men vi har rent faktisk fået en Baby Yoda i Sims. Prøv lige at se den. Den er mega grim at have i det her lyserøde hjem, men jeg synes bare, det var lidt cool, så den skal vi altså have. Hvad laver hende her? Nå, hun kan ikke få den ned i affaldsskakken. Okay. Kan man blive glemt af en affaldsskak i det her spil? Fordi så tror jeg, at hende her, hun er godt på vej. I hvert fald værre end for klemt fingrene. Jamen altså, held og lykke med det. Hallo? Hallo? Klage til udlejeren? Det tror jeg lige, vi gør. Vi skal klage til udlejeren. Jeg så, hvem det var. Der ligger også stadig frugtkage herude, altså. Du har opført dig rimelig pænt som lejer, så det kigger jeg lige på. Okay, nu kommer der en og gør det for os. Fantastisk. Så hun gør præcis det samme, som hende den anden gjorde. Okay, det så som om hun fik det fikset. Og så kommer hun med mere affald. Skal du stoppe den til igen, eller hvad? Hallo, der var ikke nogen, der sagde, at du havde lov til at komme her ind og sidde sammen med mig. Nej, nej, gå. Ej, du skal ikke være her. Det er ikke sådan et udlejer-indlejer-forhold, vi har, vel? Ikke indlejer, det hedder nok bare lejer. Okay, jeg satte hende til at tilføje nogle effekter til sin nyeste video, og så skal hun ellers i seng bagefter. Jamen, klokken er ikke engang så meget. Hvorfor er hun så træt? Det var hun måske heller ikke helt. Når alt kommer til alt, kan ingen linsestråle-effekt redde den her video, og det giver den faktisk kun værre. Nå. Hvad kan vi så gøre med den? Vi kan tilføje overgangen. Altså, det prøver vi. Nu gør vi alt for at redde den her video. Okay, det fik den simpelthen til at se meget mere professionel ud. Godt, vi gjorde det. Så skal vi bare have den uploadet. Upload video. Interessant begynder. Sådan. Første berømmelsespoint. Det er simpelthen vejen mod toppen. Jeg vil også være lidt ked af det, hvis ikke vi nåede det, før hun blev smasket ihjel af sin seng. Okay, er hun overhovedet på vej i seng nu? Det er hun simpelthen. Nå, fjernbetjeningen virkede ikke. Så, det virker ikke så godt i dag. Kan vide om... I dag er hendes ulykkesdag. Ja, nu bliver hun altså lige klemt lidt. Hun blev simpelthen smækket ud igen. Det ser godt ud. Det var ikke i dag, hun døde. Eller det ved vi selvfølgelig ikke nu. Okay, anden gang virkede den. Nu er hun altså siddet fast under sengen 3 gange, og hun er ikke død af det endnu. Nå, men hun ville ikke engang sove sig. Vi har sådan en berømmelsespoint her. Kan vide, hvad I skal bruge det på? Jeg tror, vi tager denne her. Så kan hun blive ringet op af reklamebyråer, og så bliver hun betalt ekstra for det. Det er altid godt. Lad os gøre det. Dag nummer 5, og der kom hun simpelthen også i seng. Vi leder efter en kendis, som kan hjælpe os med at promovere middag med fjerneren. Så hvis vi uploader hvilken som helst video, får det til at ligne, at jeg laver mad. Men hvis jeg rent faktisk laver mad, så får vi endnu større betaling. Men vi har altså ikke nogen drone, så jeg tænker bare, at vi uploader en tilfældig video og sender til dem. Okay, vi har inviteret ham her på besøg igen, eller rettere sagt, han inviterede sig selv på besøg. Nu skal vi lige være lidt smigrende, fordi jeg keder mig lidt. Okay, han er uflørtende. Altså, hvad laver du så her? Hvorfor er det så, du bliver ved med at ringe? Og hvorfor skifter du lige tøj midt i det hele? Hvorfor har du maske på? Jeg har så mange spørgsmål. Det var simpelthen mislykket. Åh, så kan hun optage en flov video. Det skal hun da. Vlog med pinlige historier. Okay, så laver vi lige en storytime om den gang hun blev afvist af den uflytende simmer, som boede overfor. Nå, computeren gik i stykker midt i min vlog. Hvad nu hvis hun ikke er flov bagefter? Okay, vi nåede det lige. Vi er i gang med at lave en flov vlog mere. Vi kalder den her video for sådan blev jeg afvist af min genbo. Storytime med Betsy Crush. Ej, hun er i gang med at redigere videoen, men det er simpelthen alt for sent. Det må vi fortsætte med, og så skal hun lige på toilettet, og så haster det altså rimelig meget med at komme i seng. Så er det dag nummer 6, og vi skal finde ud af, om det lykkes hende at komme i seng i dag. Sådan, fjernbetjeningen virkede. Festival, jeg er ikke på festival.
Der er godt nok festival lige ud af vinduet her, men det er ikke mig, der er på festival. Dernede er der festival, men vi er der ikke. Okay, Betsy, hun har altså virkelig arbejdet hårdt med videoerne her på det seneste. Hun har lavet så mange videoer, og nu er hun i gang med en mere, som hun er ved at redigere. Prøv lige at se de her royalties, hun har fået. Hun har 709 følgere nu. Nej, hun har 721 følgere nu. Og alle de her penge får hun. Det er ret vildt, at hun bare kan leve af at lave det her allerede. Vi har jo flere simuleringer, end da hun startede, og hun har ikke noget rigtigt job. Det er sgu godt klaret, Betsy. Der er åben scene. Lad os tage derhen. Så kan det være, hun kan blive lidt kendt der. Okay, så er vi ved åben scene. Vi skal tilmelde os i barn. Vi er først. Mig først. Mig først. Hvordan tilmelder vi? Vi skal lige præsentere os først, måske. Okay, så har vi simpelthen lært hende at kende. Nu vil jeg gerne tilmelde mig. Hvordan kan jeg gøre det? Jeg skal klikke på barn. Det giver dig mening. Deltag i talentaften. Så er vi blevet tilmeldt. Sådan. Så fortæller de mig, når det er tid til at shine. Nej, vent. Er det sådan noget, hvor man skal synge? Fordi det kan hun jo ikke. Vi ved ikke, hvordan vi synger. Okay, det skal vi lige. Vi øver os lige på at synge. Der kommer en rigtig kendis her. På B-listen. Det er vores tur nu. Prøv at høre, hvor dårligt det går. Okay. Hvor er mikrofonen overhovedet? Er det her? Det er selvfølgelig her. Så vi kan vælge mellem at synge og spille guitar. Okay, vi øver os i at synge her. Knald eller fald. Nok mest knald. Det er gået fantastisk. Det er hun da god til. Ja, jeg tror, du skal stoppe nu, ellers bliver det pinligt. Nu står folk bare og kigger. Hvad tænker de? Hvad tænker de? De alle sammen er kendte. Næsten alle sammen. Ham her, Salim Benali, han var faktisk med i en af de spil, jeg spillede allermest i, og han blev rigtig kendt. Okay, hun hæpper. Hæpper hun på mig? Det håber jeg da. Okay, vi har det virkelig skidt nu. Skal vi ikke stoppe det der? Hvor er toilettet? Her. Det er nogle mærkelige toiletter, dem her. Når man siger brug, så kan man sige brug og spørgsmålstegn. Så må vi finde ud af, hvad der sker ved den. Okay, hvad sker der med det her toilet? Hvad og? Der var ikke noget og. Det var bare et toilet. Okay. Hvor har vi kom her sammen med? Han er her, der... Jo, han står der. Nå, lad os bestille noget mad. Vi er sultne. Vi skal have pizzabrød med hummus og tapas og alt det der. Er det vores mad? Ja, det ser så lækkert ud. Så lækkert. Okay, dagens åben scene er slut. Undskyld til dem, der er ikke noget at optræde, fordi jeg har brugt så pokkers lang tid på det. Okay, lad os tage hjem igen så. Det var en dårlig aften. Okay, så er vi hjemme igen. Hun er super træt, det vil sige, det er tid til at gå i seng på dag 7. Slå sengen ned. Okay, og i dag virkede den også perfekt. Den her gut her, han inviterer hele tiden sig selv på besøg. Så i dag har vi optaget en video, og så bruger vi lige noget tid på at snakke lidt med ham. Okay, hvad er det nu, der kommer over fra hans lejlighed? Det lyder ikke godt, det der. Og bor der andre hjemme hos dig? Fordi jeg går lige om at sige til dem, at det larmer. Det er da noget forfærdeligt larm. Jeg kan ikke få ro til at redigere min video, men den er færdig nu. Nu skal vi tilføje nogle effekter og så videre. Gå lige om og sig til dem, de ikke skal larme. Okay, nu er klokken altså 2 om natten. Nu er det tid til at gå i seng igen på dag nummer 8. Og den virker rent faktisk ikke i dag. Så lad os se, om dagen bliver dagen. Hvad sker der altså? Der er der en forfærdelig seng, du har fået dig anskaffet der. Avsen, avsen, avsen. Og hun blev bare mast igen. Der var du godt nok heldig. Men den skal stadig ned, du skal stadig sove. Og så virkede den igen. Okay, jeg kan se, at Floor Vlogs, de trender i dag, så det kunne være, at vi lige skulle prøve at flirte med ham igen, og så lige få lidt mere flowheds-geist. Der er sådan noget, vi kan lave her. Okay, sådan en må vi lige uploade også. Hallo, flirt nu med ham. Hvorfor virkede det? Nej, det virkede. Så gør noget, der er mere dristigt. Scorebemærkning. Det virkede også. Det er jo ikke meningen, det skal virke, når han er uflirtende. Så siger vi tilstå tiltrækning. Det er simpelthen den farligste. Altså, han bliver slet ikke sur over det. Nå, men altså, så giver vi den gas, så prøver vi bare alt muligt forskelligt. Vi har fået huslejeregning. Det er okay. Det koster jo ikke så meget. Nej! Nej, hvad sker der nu? Du skulle ikke slå sengen ned, og så gik den i stykker. Hallo? Det er vores seng, det kan du da ikke bare det der. Hvorfor slår han den ned? Nej, lad nu være! Jeg har lige været inde og slå den op. Han bliver ved med at slå den ned. Når han er træt, jamen så gå da hjem. Så gå da hjem. Bed om at gå. Du skal da i hvert fald ikke sove i min seng. Farvel, mister. Du har været her i 100 år. Det var hurtigt, han forsvandt. Så slår vi lige sengen op igen. Det er slet ikke tid til at sove nu, vel? Så er det tid til at gå i seng på dag 9.
slår sengen ned. Spændende, spændende. Au, au, au. Der blev hun simpelthen lige kvast igen. Hun må lige ud og hilse på baby Yoda. Men du skal jo have sengen ned alligevel. Okay, tid til at gå i seng på dag 9. Okay, nu er hun stået op igen, og man kan faktisk godt slå sengen op, selvom den er i stykker, men kan man så også slå den ned igen? Den virker stadig, den er bare i stykker. Jeg forstår det ikke helt. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor den bliver ved med at gå i stykker. Det er hver nat indtil videre, den er gået i stykker. Betty har simpelthen ramt 1008 følgere. Sådan. For at fejre det, så synes jeg næsten, jeg vil give hende noget, hun kan danse ved. Hun skal da have et lille stereoanlæg. Hvad for net skal hun have? Det her, det ser lidt sejt ud. Men man kan ikke få det lyserødt. Nå, okay. Det er heller ikke alle tingene, der behøver at være lyserøde, men lad os stille det herover. Men nu kan hun endelig få danset, og det gør hun allerede faktisk. Så behøver hun slet ikke at kede sig. Så er det simpelthen tid til at gå i seng på dag 10. Slå sengen ned. Den virker sjovt nok ikke i dag. Den er altså ikke helt god, Betty. Au, au, au. Der var hun simpelthen lige mast igen. Så prøv at slå sengen ned igen. Er anden gang lykkens gang i dag. Det var den nemlig. Hey, hun har lige mestret færdigheden i medieproduktion. Der er kun 5 niveauer i den. Fantastisk. Men der er så larm inden fra naboen af igen. Det er vildt irriterende. Bror, hun også derinde. Hun blev sindssygt sur, fordi jeg bankede hårdt på døren. Så lad det være. Klag bredt over strøg. Støj. Vi har ret, det var ubetænkt sådan. Hvorfor går du, kommer du også ud med håndklæde på? Det er da vildt upassende. Altså, kan jeg vide, hvad der foregår derinde? Skal vi egentlig lige tage ind og besøge dem? Besøg lejlighed. Vent, er hun derinde sammen med vores ven? Okay, hvad foregik der lige herinde? Du var herinde sammen med den gamle dame, som står og brokker sig ud foran min dør. Og ikke andre. Hvorfor har de så mange senge? Okay, så du har et eller andet kærlighedsforhold med hende, den gamle dame, der også bor i bygningen, eller hvad? Nej, jeg vil ikke være med i jeres klub. Ved du hvad, det er slut mellem dig og mig. Hvad end vi troede, der var, det er slut. Jeg giver ham lige nogle reparationstips, fordi så kan det være, jeg bliver lidt mere berømt. Nej, gå ud med dig. Right, det gider jeg ikke det der. Så går jeg hjem. Nå, nu er der altså tid til at gå i seng igen. Og den virker ikke igen i dag. Det har bare været en super dårlig dag i dag. Og nu virker sengen ikke. Øj, hvor irriterende. Og smask og smask. Der er der grænser for, hvor mange gange man kan blive smasket af den seng der. Det er bare den dårligste dag i verden. 2 gange i træk skal man simpelthen smaskes af den der seng. Det er meget sjovt, hver gang hun bliver smasket af sengen, så skal hun ind og sige hej til baby Yoda. Ej, nu er det simpelthen nok. Sengen fortsætter simpelthen med at gå i stykker, og så troede jeg, at det var morgen. Og det er slet ikke helt morgen, og hun har slet ikke sovet helt ud. Så nu skal hun sove videre, og hun skal også reparere sengen. Jeg ved, om man kan sove i sengen, mens den er i stykker. Det må vi altså lige se på, om man kan. Man kan i hvert fald godt slå den ned. Det er godt. Det kan man sagtens. Hvorfor skal vi så overhovedet reparere den? Udover selvfølgelig, at den ryster lidt sådan midt om natten. What the... What? Kan man også det her? Det var ikke sådan, jeg regnede med, at man ville blive mast. Okay, det er måske en dårlig idé at sove i sengen. Så op og friske. Yes. Reparer sengen. Det var ubehageligt, det der. Men altså, så er jeg meget interesseret i at finde ud af, hvem det så der er, der larmer derinde, når han ikke er der. Nu kan vi stoppe venskabet, fordi vi er så sure. Det er hende der igen. Altså, hvem er det, hun hygger med derinde? Okay, så er der i hvert fald styr på det. Jeg besluttede mig for at tilgive ham her, så nu snakker vi lidt igen, og så deler vi sladder om naboerne. Okay, jeg må indrømme, at jeg er begyndt at flirte lidt med ham gutten her, fordi jeg synes, hun keder sig lidt efterhånden. Hun bliver meget hurtigt ensom, og nu er hun altså træt. Nu skal hun i seng. Sengen fungerer ikke. Au, au, au. Jeg ved, om på et tidspunkt, vi også kan lave juhu i den her seng. Og så, okay, hun tænder sengen, eller slår sengen ud, og så går ind og lægger sig på sofaen. Jamen, så har du så ikke fortjent den seng, altså. Så kan du da slå den op igen? Jeg fik ikke lige tænkt over, at hun selvfølgelig skulle rejse sig op for at slå den op igen. Ja, okay. Nå, så slår du sengen ned, og så skal du i seng. Og nu virker den ikke igen, det er typisk. Men det kunne da være ham, der vil med i seng. Men så godt kan vi heller ikke lide ham. Romantikken er ikke sådan vildt høj. Altså, hvornår går du hen og får byttet den der seng? Den virker tydeligvis ikke. Hun får slået hovedet ned i jorden hver gang. Og så går hun ind og sover på sofaen igen. Ej, men altså, det er da perfekt. Hvordan, nu går du i seng. Hende her, hun siger, det lyder som om, der sker noget vildt spændende i din lejlighed. Må jeg ikke lige komme forbi og se, hvad der sker? Hun stod og græd i badet, fordi hun gik glip af Valentinsdag, som jeg kom til at skippe, fordi jeg ikke gad det tis. Du må ikke komme og se, hvad der sker.
inviterer ind for at underholde. Nå, okay, det var måske fordi hun hørte hende stå og synge lige før. Hun har nemlig øvet sig lidt på at synge. Men ved du hvad, jeg gider ikke. Vi går tidligt i seng i dag. Du skal ikke plyndre mit køleskab. Hold nu op. Hvordan går jeg? Au. No! Er det nu? Det er nu, hun dør. Hun er blevet knust under en dysfunktionel skabsseng. Betsy vil blive savnet. Og så mens kæresten han stod, eller han var noget faktisk ikke helt at blive kæresten, men han stod lige ude foran døren. Men det betyder, at den her video er slut. Hvis du kunne lide den her video, du gerne vil se lignende videoer, så smid gerne en kommentar. Husk at like videoen. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!